Jeg er ikke dårligt, frøken Lund. Måske lidt karakterløst, men kompositionen er god. Ganske god endda. Tak, herr professor. Nå, der har vi nok vores smertens barn. Ja, det kan man jo ikke beskylde for at være karakterløst. Men for mig står nu modellen deroppe på to ben. For dem står hun åbenbart på et par stabler ejdermoste. Ja, det er ikke for det, jeg skal så meget for den, men jeg står her en øjeblikkelig for lejenhed. Jeg vil selvfølgelig gerne hjælpe dem unge mand, men jeg kan kun købe ting, som jeg kan gøre mig håb om at komme af med igen. Og de kan ikke sælge dem, mener de? Nej, det var tanken. Men de kan ikke bare have den stående. Det kunne dog ske, der kom en køber. Der sker jo ganske vist meget i min branche, men jeg kender køberne. Jeg ved, hvad de vil have. De skulle hellere tage og sælge folk det rigtige. Det rigtige, unge mand. Det er det, jeg kan sælge. Jamen, de kan nok få lov til at stå, til det bliver tørre vejr. Ja, så vidt kan jeg jo nok strække mig. Barometeret stiger jo. Tak. Farvel. Hvad var navnet? Brændemose. Tak. Brændemose. Jo tak, han har det skidt. Så, hvordan det? Han kan ikke finde sig selv, du. Han kommer ikke længere på Merlofskolen, fordi han synes, hans lærer er idiot. Jamen, hvad laver han da? Han smører det ene lærred op efter det andet. Og i forvejen flyder atelieret med færdige og ufærdige billeder af ham. Stipendiepengene er jo røget for længe siden. Jo, han hænger som godt på den.